Dødens kamp. Der var engang en prinsesse, der boede på en stor, flot bogstavsø. På øen var der et stort slot og en smuk fodboldstadion, som lå lige uden for Rom, hvor Julius Caesar naturligvis boede. På slottet boede der også en farlig morder, som slottets beboere kaldte for Slimmonsteret. Prinsessen var så bange for Slimmonsteret, så derfor drak hun vin hver eneste dag, så hun bedre kunne glemme alt om det uhyggelige Slimmonstermorder. For Slimmonsteret er nu engang mere uhyggelig end det blå spøgelse, som boede på den onde side af slottet. En dag var prinsessen ude og samle blomster. Bag en hæk sprang en stor ond dino frem, som brølede højt og så meget sulten ud. Dinoen så prinsessen og jagtede hende rundt på øen. Hun flygtede hen til fodboldstadionet, men der var ingen hjælp at hente. Hun prøvede at gemme sig under slottet, hvor de ellers så fredelige zombier bor, men lige lidt hjalp det. Hun kunne ikke slippe væk fra dinoen. Men bedst som prinsessen troede, hendes dage var talte, kom der smukke onde prins og ville redde prinsessen fra den grimme dino. De havde så meget fart på, så prinsen slet ikke nåede at opdage, at de var havnet i en farlig magisk sump. Og med et så var de væk, for de var nemlig faldet ned i en stor grotte under den magiske sump. Til prinsessens og prinsens store rædsel havde de faldet ned i Slimmonsterets grotte. Slimmonstermorderen opdagede dem selvfølgelig straks og trak sine 10 magiske knive frem, som kunne forvandle enhver, de ramte til grusomme zombier. Han kastede dem efter prinsen og prinsessen, men ramte dem heldigvis ikke. De stormede afsted igennem grotten med Slimmonster lige i hælene, og undervejs rendte det ind i en hulemand. Det var ikke hvilken som helst hulemand, det var nemlig den blå store flodhest, som hed Dolf, som havde travlt med at overtage en af øens byer. Bedst som de troede, at deres liv skulle have en ende, groede der en champignon ud af prinsessens hår. Det viste sig, at det var en magisk champignon. Den kastede en magisk trylleformular, og med et var den grimme Slimmonster borte, og prinsen var tilbage på slottet, dog ude prinsessen. Hun blev heldigvis reddet af en magisk alf, som havde ondt af prinsessen og derfor besluttede at hjælpe hende. I mellemtiden kom Frankenstein forbi byen, hvor han kunne se, hvordan Dolf var i gang med at erobre byen, og han besluttede sig for at sætte en stopper for det. På sidelinjen stod Julius Caesar og så dette. Han blev misundelig og gik straks i kamp med de 2 andre. Men Frankenstein havde et magisk sværd, hvis enorme magiske kræfter med lethed dræbte Julius Caesar. Da Dolf så dette, turde han ikke tage kampen op mod Frankenstein, så derfor stillede Dolf køllen og valgte i stedet at blive træner på Bogstavsøens fodboldhold. På Dolfs fodboldhold var der en nisse, men det var ikke hvilken som helst nisse. Det var nemlig en tissenisse, som på magisk vis kunne tisse på ting, så de blev levende og kunne hjælpe til på troldeholdet. Troldeholdet spillede så godt med hjælp fra tissenessen og med Dolf som træner, at de nåede finalen i VM og vandt en stor pokal. Øen blev så kendt for deres gode fodboldspil, at der kom rigtig mange turister til øen for at beundre troldeholdets flotte pokal. Alle øens indbyggere nød godt af de mange turister, og derfor flygtede alle de grus. Alle på øen levede lykkeligt til deres dages ende. Nu.